Hej, det er Palle fra Dreambikes. Kender du Dreambikes? Det er os, der rejser rundt i hele Danmark med el-ladcykler, elcykler og kabinescooter. Det kan virke både gammeldags og ret banalt, men vi tror på, at det giver rigtig god mening at komme hjem til dig, så du kan prøve, før du køber.